1 kilo sukker, 5 gram mel, 3 mælk og 8. Aha. Ja, god aften og velkommen til nyhederne på Junior Reports. I dag har vi nogle forskellige ting på programmet, og nu videre til økonomi. Velkommen til økonomien. Verdensbanken har taget et kæmpe styrtdyk med den hensigt, at de nu ligger og skraber bunden i økonomiforanstaltningerne. Og Vestas, de producerer energi som aldrig før. Det er skræmmende. Ja, de producerer så meget energi, at deres vindmøller ligefrem begynder at springe i luften nu. Ikke godt. Og vi har en gæst i studiet over ved siden af. Goddag, John, og velkommen. Jeg har inviteret dig ind i den varme stue for at snakke mere om din store drejning i livet. Ja. Hvordan kan det være, at du er gået fra meget store stofmisbrug og så over til at passe børn som pædagogmedhjælper? Hvorfor det? Jamen, jeg elsker børn, ikke? De er så søde, så små, ikke? Jeg elsker at lege med dem. Du forstår, hvad jeg mener, ikke? Ja, det er så godt. Ja. Ja. Okay. Jeg tror ikke, du er... Jeg tror bare, vi holder fast. Og nu til sporten. Og her har vi højdepunkter fra dagens skakkamp mellem Carsten Gren. Det er ham, vi ser her med de blå briller. Han er ved at være klar. Han er klar til at dyste mod Gurli Glatgaard, som vi ser her, der med sit dræberblik kan forvirre enhver modstander. Og her ser vi skakbrættet. Det er sort mod hvid og fra siden. Og vi kører langsomt op. Og så er vi klar til første højdepunkt. Og det sker her. Det er et uforglemmeligt træk, at hun kan lave det. Det er jo fuldstændig sindssygt. Jeg er helt mundlam. Og her er det Carsten Gren. Det er midtvejs i kampen, cirka. Og det er helt vildt gennemtænkt. Det er 7 ud af 8 geniale træk, han laver, hvor han forvirrer hende fuldstændig. Og her ser vi den igen og igen, og her opfra. Og det er helt vildt godt lavet. Og han ser helt selvsikker ud. Prøv at se ham. Og hun ser forvirrende ud. Hvad er det, der sker? Men hvad sker der nu? Han ser endnu mere forvirrende ud. Hun ligner en kage. Hvad er det, hun laver? Nej. Jo, nej. Hvad er det, der sker? Jeg bliver forvirret. Hun spiser kiks. Hvad sker der? Det har jeg aldrig set før nogensinde. Og her ser vi. Det er aller sidste træk. Det er fuldstændig godt lavet. Sådan. Fuldstændig gennemtænkt. Og hun vinder. Og det er så nice. Så godt spillet af. Og Carsten Gren er helt slået på gulvet. Fuldstændig god kamp. Og vi har et interview med Carsten Gren. Hvordan synes du, det gik? Jeg synes jo, det gik rigtig godt, ikke? Altså, det var en meget tæt kamp, men når man tænker på, hvilken modstander jeg var imod, så var det en suveræn kamp. Men du spillede jo lort. Nej, altså, jeg var jo så tæt på at få hende her, ikke? Men så tog hun det, så distraherede hun fuldstændig med de 2 løbere der. Men ellers, så var det rigtig godt. Hvad? Det var en suveræn kamp. Ja, okay. Tilbage til studiet. Vi sender i dag direkte fra Timbuktu, og som I kan se, så er der en masse regn. Der plejer at være knastørt, men der er lige pludselig kommet en kæmpe storm, og der har ikke været så meget regn i 100 år. Og vinden blæser os helt vildt, så jeg kan næsten ikke stå stille. Og altså, Timbuktuerne, de er helt op og køre over det her. De ved ikke, hvordan de skal håndtere det kæmpe regnskyld, som lige pludselig er kommet fra sydøst. Folk, de bliver indendør, og ja, ingen
er ude, har helt tomt faktisk. Min kollega og jeg, vi er de eneste, der er her.